Er du en projektleder med passion for det grønne, så har vi en spændende stilling hos Skovdykkerne Midt, og vi inviterer dig til at være en del af teamet. Vi søger en projektleder med en grøn profil, der kan være med til at udvikle ydelserne til det åbne land. Nej, det var godt, vi fik det gjort, dengang vi plantede. Ja, og jeg kan se, at du har pillet hegnet ned nu, eller? Ja, jamen, det er da så fint. Det er jo, hvad hedder det, råvildt, det går jo derind. Så, ja, ja, perfekt. Det ser jo fint ud. Når det er buske, så er det jo lige meget. Fuldstændig. Projekterne fokuserer på anlæg og pleje af læhegn, skov- og biodiversitetsarealer omkring energianlæg. Det kunne være vindmøller, solceller eller biogasanlæg. Og det foregår i hele landet. Vi laver mere og mere af det, altså, ja, hvor vi planter omkring de der, og de stiller flere og flere krav også til det. Som projektleder vil du have den primære kundekontakt, og du vil arbejde sammen med de lokale skovdykkerforeninger og de lokale skovfoder om at få ført projekterne ud i livet. Hvis du synes, det lyder spændende, og hvis du har lyst til at være med, så kan du læse mere på linket i opslaget her. Her kan man gå ind og plukke havtårn, og man kan også lave en gang hyppenmarmelade, altså, der er virkelig. Der stod der på skiltet, at der kunne også være nedfaldsfare og sådan en vindmøllevinge der. Det gør en alder.